Du kan prøve at se. Og det er altså over på Jamila. Ja. Så hun er skide god til det der. Fungerer rigtig godt. Det er sgu da utroligt. Vi bliver her. Kom. Ja. Bortset fra, at de kunne løbe ind i dig, men altså. Ja, ja. Det har du ikke regnet med, eller hvad? Nej, det havde jeg ikke. Jeg havde regnet med, at der var væsentligt mere ballade. Altså, hun skal bare ikke løbes efter, fordi så bliver hun trykket. Altså, det er fint nok, at hun kan være i nærheden. Men altså, der hvor hun bliver bange, det er, når de begynder at jagte hende. Jamen, det gør de heller ikke. Nu har de set den. Ja. Hun skider, din idiot. Hvor tårn er sendt lige nu? Ej, det er altså. Bare vælg sig. Ej! Det bagefter, hvad hun... Ja, Og stiller ja. røven op ad den. Ja, ja. Må jeg godt få den kaffe nu? Ja, men kan du ikke så tage den med ind i bilen? Du kan... Jamen, jeg skal... Jeg filmer for dig. Jenna, gider du ikke filme for hende? Den kører altså. Det er da godt klar over. Misha? Hvad, Misha? Jamen, det er fint, skat. Kom her. Rika, Jamila, alle sammen, kom. Ja, det er godt. Rika, eller Jamila. Janet. Hey! Ud! Ud! Det er fint nok. Ja. Det er vigtigt, du filmer Vicky nu. Jeg vil... Hold nu kæft, jeg filmer Vicky, mand. Ja, hvad så? For det er ligesom vigtigt, hvad hun reagerer over for det der. Altså. Det eneste der, der har hun rimelig nok. Har du stukket den? Den kører videre.